Skovsen A/S er det eneste danske firma, der er detailkæde inden for hårde hvidevarer og har 55 butikker i Danmark med 330 medarbejdere. Helt nøjagtigt blev det grundlagt 17. marts 1957 og hed Preben Skovsen. I vores butik, der er vi 5 ansatte. I vores butik sælger vi hvidevarer, og vi har også lidt små varer. Men det primære det er hvidevarer, altså store. Jamen, det er stort set alle. Der vores målgruppe, det er både yngre og ældre, boligforeninger. Det, der adskiller os fra vores konkurrent, det er vores viden om produkterne. Det, vi lægger mest vægt på, det er selvfølgelig at få tilfredse kunder, at de kommer ud af vores butik med det, de ønsker. Jamen, vores markedsføring, det er jo igennem vores kæde. Hver butik har ikke nogen markedsføring, så det er alt sammen kædebaseret, så det er dem, der står for vores markedsføring.